Og her kommer så de 14 medlemmer af Livgarden på vej ud for at træde til gevær. Forrest er det Garder Frederiksen og Garder Elert, som altså får æren af at gå først ud på Slotspladsen. Ned foran de små standere. Og vi ser her, de er jo altså 14. Og så kommer nu fanebæreren, det er sergeant S. Pedersen. Højre, til højre, ret! Se, vi er ud! Råb! Og her kommer så vagtkommandør Jesper Lund og hans næstkommanderende R.K. Larsen. Og som de sidste kommer frem på pladsen. Og mere! Bak! Bak! Den! Det er nytårsaften. Om få timer falder rådhusklokkerne i slag, og så kommer det nye år 2014. Det sker uafvendeligt, og vi ser frem til det med håb og forventning. Men hvordan vil det blive, kan vi ikke vide, hverken for os selv, vor højskole eller for Uganda. Højskoleelever har aldrig set sig selv som et flittigt og foretagsomt folkefærd. Men det sammenhold, som vi har på vores højskole, er ikke kommet af sig selv. Vort sammenhold er et resultat af den indsats, som vi har ydet gennem de sidste 3 måneder for at forme vores fremtid og fællesskab. Dygtige friluftsfolk har lavet bål, musikere har spillet op til dans, politikere har givet grobund for sund diskussion. Uforfærdede ulandsfolk vil bringe deres selskabsleje til det mørke Afrika. Kunst har lavet nogle billeder eller noget. Idræt, ja, de passer sig selv. Stræbsomme FDF'er og alle jer andre normale mennesker har gjort jeres ypperste for, at vores højskole er blevet, som den er i dag. Sådan har vi i fællesskab udviklet vores højskole, og sådan vil vi gerne have, at den fortsat skal være. I krisetider kan vanskeligheder virke uoverskuelige, men til alt held har vi Jakob Pytlik, grej og gaffatape til at pytte Gud og hvermand i. Hjertelig tak for det. Alligevel kan det være svært at se hen til morgendagen, selvom man selv må stå udenfor, mens hjulene ruller, og folk gør, hvad de kan for at sætte nye højskoleelever i verden. Vi må erkende, at vores højskole gør i vores tid ingen stor indsats for at imødegå disse problemer. Dog skal vi passe på med ikke alene at overlade til højskolen at klare disse udfordringer. Vi må altid begynde med os selv. Se os selv i spejlet og sige, er jeg god nok? Giver jeg et smil og et kram til min sidemand? Det har altid været vores styrke her på højskolen, at vi kender hinanden på kryds og tværs, og at de geografiske afstande er små for os. Den krise, som præger højskolesamfundet i disse år, og som også mærkes hos os, bør kalde på al vor opfindsomhed og virketræng til gavn for hver enkelt og for hele vores samfund og for vores højskoles fremtid. Jeg tænker her på værelseskrisen, som præger højskolen i hver eneste weekend. Den kabale er blevet gransket indgående af tænkere som Søren Kierkegaard og Nikolaj Frederik Severin Grundtvig. Men vi ved også, at yderligere problematikker opstår,
når et ulige antal i form af 23 mennesker skal danne par. I morgen, den 1. januar, er det 4 måneder siden, at de trådte ind i højskolens særlige fællesskab. Og selvom der er sket meget, er meget stadig ved det samme. Jonas Møllers hår sidder stadig upåklageligt, men på denne særlige aften kan jeg afsløre hemmeligheden. Hårnet. Prinsgemalen Karsten afslutter stadig hver sætning med ordet Grundtvig, og Thomas Hundebøl er stadig ikke blevet væltet som formand for alting. Men visse ting har dog også ændret sig. Terkel har nærmest lavet en omvendt Michael Jackson og er blevet sort. Vi husker også alle Jakob Hansens bøjledag, og i dag nyder vi alle hans præmiespil. Sofie Skovgaard sagde farvel til den såkaldte klump, som hun klippede af sammen med resten af håret. Flere af drengene er naturligvis jaloux. Her i det nye år rejser ulandsfolket til Uganda. Vi ved, at det bliver en tur med prøvelser og udfordring. Blod, sved og tårer. Afsavn, men også nye glæder. Hver især vil de møde store udfordringer. Tøffel David skal lære fiskeriets kunst, mens andre møder alle andre prøvelser. For at forberede sig til disse prøvelser valgte ulandsholdet inden afrejse at udtrykke deres solidaritet ved at tage en måned som vegetar. Vi må jo i dag erkende, at over halvdelen allerede er faldet fra, og det får folk til at spørge om, er alle klar til at tage til Nederland? Stephanie får problemer med at finde rundt, da hun ikke længere kan bruge bodegaen som fikspunkt. Lærke får det svært uden Victors evige støtte. Victor, der jo valgte at følge ulandsholdets vegetarprøvelser. Ikke mindst bliver det svært for de fleste at undvære onsdagskage, tørstig torsdag og fredagsgus. Men lad os tro på, at alle disse afsavn opvejes af de erfaringer, der vil blive gjort. De personlige sejre, der vil blive vundet, og de mennesker, de vil møde. I dette efterår har vi haft den glæde at have en grønlænder iblandt os. Vel er der tusindvis af sømil mellem Danmark og Grønland, men på højskole bliver geografiske afstande udvisket, når vi lever side om side med hinanden, så man kan mærke, at vor indbyrdes forbundethed og fælles historie kommer til udtryk. Jeg og min familie har altid følt os nært knyttet til såvel Grønland som Færøerne. Med de ord sender jeg mine varmeste nytårsønsker og hilsner til alle i Grønland og til alle på Færøerne. En stor hilsen skal også lyde til søens folk, og hvor udsendte i verdens brandpunkter. Og ja, Anders, selvom du tror, at du altid er krig, er det ikke dig, jeg taler om. Du er i civil. Også til vores veteraner og deres pårørende går mine tanker denne aften. For nogle af dem er deres udsendelse ikke et overstået kapitel, for både de og deres pårørende må kæmpe med følgerne af det, de har været igennem. Måtte det nye år bringe dem nyt håb og mod, og måtte vi alle være med til at sikre os deres fremtid. Et samfund som vort ville ikke kunne hænge sammen, hvis ikke der var nogen, som for eksempel caféudvalget, der også på en nytårsaften bliver på deres post for at sikre tryghed og alkohol til os alle. Jeg ønsker dem hver især et godt nytår og takker dem af hjertet for deres indsats. Året 2013 har for mig og prinsgemalen været et dejligt år. Sange er blevet skrevet til min ære, og det takker jeg både prinsgemalen og Pantherpals for. Det har glædet og varmet mig mere, end jeg kan sige med ord. Min familie har året igennem følt sig omgivet af varm hengivenhed. Her på falderebet til det nye år vil jeg gerne give et opråb til alle derude. Husk at stemme på Ugandas film. Så hjælper vi til, at de kan vinde 10.000 kroner til Ugandas fattige. Jeg kan kun sige, stem og del. Jeg vil også opfordre alle til at give et tilskud til den efterhånden trængte højskolekasse. Kontonummer kan udleveres fra hofadministrationen. Tilskud under 100 kroner modtages naturligvis ikke. Tak for et hvert bidrag. Prinsgemalen og jeg takker mange gange for alle tilskud
og for den varme, vi har mødt igennem året. Jeg ønsker alle et godt og velsignet nytår. Gud bevare